Peter Højgaard, you're back from England representing Club 92 this week. How do you manage to run the Central Bank of England while competing on such a high level in Denmark? Jeg kan også snakke dansk. Okay, så tager vi på dansk. Det var et spørgsmål. Jeg forstår ikke det engelske. Spørgsmålet er, hvordan formår man at være administrerende direktør for den engelske centralbank og stadigvæk spille så god golf? Hvad er en centralbank? Hvad er det? Jeg forstår ikke spørgsmålet. Kan vi tage den her igen? Okay. Ja. Peter Højgaard, endnu en runde i plus 3. Ja. Så er du plus 6 samlet. Ja. Det er vel en 20-30 slag bedre, end du havde forventet? Ja, det passer meget godt. Det stemmer. På en skala fra 1 til 10. På en skala fra 1 til 10, hvor meget bedre er du så end din 2-år Christian Færmann? Nej, det vil jeg ikke udtale om. Jeg kender ikke hans spil så godt. Jeg synes, han er en dygtig spiller. Det kan jeg ikke sætte tal på. Han er også en dygtig spiller. Og han skal, så er det i hvert fald 12. Han er også en dygtig spiller, men man skal også tænke på, når man ser på hans scores, at det er sjældent, han lige har tid til at gå 18 huller. Nej, han spiller også ofte alene, når han spiller. Ja. Jeg synes, du prøver at insinuere noget. Nej, intet. Det er jo synd for, at man ikke har nogen spil med. Det er det, jeg prøver at sige. Jamen, der er jo nogen, der arbejder, så nogle gange så er han jo nødt til at spille selv. Ja, det er rigtigt. Nå, jamen... Det er jo et spørgsmål, det må jeg godt lide. Det var noget med, at du skulle til at undersøge, hvornår der var turskole. Forventer du at spille turskole i 2012? Nej, jeg har snakket med Euroturen, og muligvis får jeg faktisk 8 wildcards til næste år, så det kan godt være, at jeg dropper til turskolen. 8 wildcards, betyder det så, at du skal spille 8 turneringer, eller vælger du at tage 7 venner med til en turnering i stedet for? det lyder tiltalende det sidste. Super, så vil jeg glæde mig til at skulle spille Europatur næste år.